Hej igen. Vi skal kigge lidt nærmere på hot.dk, hvor vi skal oprette en profil. Vi klikker ind her. Opret gratis profil. Først og fremmest, der skal vi vælge et brugernavn. Og hvad kan man sige? Det er den første mulighed for at skille os ud fra alle de andre bøvhoveder, der sidder og roder rundt på nettet. Det er en mulighed for at fange pigens opmærksomhed. Dit navn, det skal måske inspirere hende. Det skal måske provokere hende lidt, drille hende. Det skal måske vise, at du er en dominerende fyr. Det skal måske få hende til at grine lidt. Uanset hvilke baner du tænker i, så er det vitalt, at hun stopper op i sin travle hverdag og bliver nysgerrig omkring, jamen, hvad er ham her fyren for en? Hvorfor er han så anderledes, og hvorfor er han så spændende? Lad os se. Jamen, gode eksempler. Mit eget. Sød kælling. Det kunne være pigesur. Det kunne være Britney Spears. Der er gode muligheder inde på det her site, fordi man ikke behøver at have underscores og så videre mellem navnet, så man kan bare lave flere ord. Just in case måske. Eller opturskosten. Hvad ved jeg. Uanset hvad din fantasi rækker til, så find på et eller andet, der skiller sig lidt ud. Ellers så fylder du bare ind med adgangskode, e-mailadresse og lidt personlig information, som jeg ikke rigtig kan diktere dig. Det er i orden. Vi ses lige om lidt.